Noget er på vej. Ikke i rute, men på vej. Broerne brænder. Vi drikker vin og danser til. Hurtige hænder. Hurtige fødder. Lever under. Danser og synger. Mine hurtige hænder. Følg mine læber. Kys mig, elsk mig. Øjne blå som Frankrigs himmel. Stærk som få og aldrig svimmel. Jyske sind, men verdens mand. Ingen er så god som han. Vi tog ned i Glyngøre Midtby for at følge Jonas Vingegaards ankomst til byen. Der var mødt mange op for at få et glimt af Tour de France-vinderen på vej mod Glyngøre Ældre Center. Til torsdag, men fredag er jeg vækker. Jeg sidder nede på havnen, klapper ind i gældpilsner op. Det gik galt i sidste fredags, nu har jeg mistet mit kørekort. Giv mig fri nu til middag, og lad mig komme hjem. Jeg skal hjem og have en bajer inden klokken fem. Giv mig fri nu til middag, og lad mig komme hjem. Jeg skal hjem og have en bajer inden klokken fem. Og hvis folk de klapper højt nok, mand, er det så meget med, at vi smider af skæv. Det tror jeg nok. Men der var nogen på først rigtig godt kunne lide det. Jeg er bare mod mager. Skal vi tage en lyd fra Glyngøre? Giv mig fri nu til middag. Skal vi gøre det? Og I også med herude. Ham med den røde kasket er. Vi siger. Hvad siger I?
I skal ikke spare på noget. I skal bruge alt, hvad I har. We'll be right back.
drikker vin og danser til. Bygger luftkasteller og lever og elsker som mennesker. Du er bekymringsløs, det er jeg vild med. Elsker den måde du er dig på. Bare jeg kender dig. Hurtige hænder, hurtige fødder, lever under, danser og synger. Tag mine hænder, mine hurtige hænder, følg mine læber, kys mig og elsk mig. DJ's lyd er subsonisk, men det er dig jeg elsker. Flammerne spejles i vandet. Jeg kan se de molekyler, dit inderste indre. Jeg tror jeg kender dig. Jeg ved jeg kender dig. Der lever under, danser og synger. Tag mine hænder, mine hurtige hænder, og følg mine læber. Kys mig, elsk mig. Han står lige på trappen. Hvem vandt turen i år? I fortsætter selv. Kom så op. Vink. Er I ikke søde? Og giv en kæmpe hånd til en, som om nogen er kraften bag, at den her udtagelsesfest den overhovedet er. Glyngøre Provst, Susan Aaen! Kære Jonas, så står vi her igen.
Sidste år, der gav vi hinanden håndslag på, at når du vandt Tour de France næste gang, så holdt vi en stor fest, bare endnu større, som du sagde. Og du har opfyldt dine forpligtelser, og vi har opfyldt vores. Men velkommen hjem til Glyngelund. Tak. Og til lykke med alt det, du har opnået denne sommer. Jeg fatter stadigvæk ikke, hvordan du efter strabasserne den ene dag efter den anden, kan sige, at det har været en fornøjelse hele vejen igennem. Men det tænker jeg, det er forskellen på en dedikeret cykelrytter, og så alle vi andre, der nemt finder ord som hårdt og jeg er så træt frem. Og jeg tænker, Jonas, det kan godt være irriterende en gang imellem, men jeg tror også, du piger til vores magelighed en gang imellem. Og du skubber dine egne grænser gang på gang. Og du er på den måde blevet et forbillede for rigtig mange mennesker, især for unge mennesker. Også for mig, når jeg står i mit vindue en november morgen klokken 6:30, og det regner, og jeg tænker, ej, jeg gider ikke i dag. Nå, der kom pilen, den gule pil, så kan jeg også godt gå ud. Du har en mentalitet om aldrig at give op. Om at lægge en plan og så følge den, selvom den bliver udfordret. Eller sagt på en anden måde, du holder snuden i sporet, og det går jo faktisk meget godt. I august måned sidste år, der sad jeg på en restaurant i New York, og så stillede tjeneren det der obligatoriske spørgsmål, og hvor kommer I så fra? Vi sagde, vi kommer fra Danmark. Sagde han, har du hørt om ham der fyren, der vandt Tour de France? Ja, sagde jeg, det er faktisk min nabo. Og så sagde han, og så måtte han jo lige se nogle billeder af naboen. Jonas, du præsenterer den store verden, som i kraft af dig bliver trukket hjem til os og bliver til hverdag. For det er byens allerstørste ønske, at du og Trine og Frida må opleve den almindelige, grummelede hverdag her i Glyngøre. Vi er efterhånden så vant til at sige, når turister kommer og spørger os, ved du, hvor Vindegård bor? Så kan det være, at man siger ja, og så går man videre. Eller, jamen, han bor vist her et eller andet sted. Og så har jeg faktisk her under Tour de France udviklet en idé. En god idé, som kan bruges rigtig meget. Det er, jeg har tænkt på, Jonas, at du kan skaffe os billig strøm. Ja. Jeg synes faktisk, at det er spild af energi, at du der dag efter dag sidder og træder så mange watt, at du tror, at wattmålerne er gået i stykker. Altså, når du skal ud og cykle, så får du nogle batterier med for os. Så har vi gratis strøm, Vingegårdsstrøm til juleudsmykning, og så kan det være, at juletræet nede på torvet, det er også tændt hver dag næste år. God idé. Er du med på? Ja. Vi har igennem dette års Tour de France fuldt med dig op af de højeste bjerge og de vildeste nedkørsler. Og Jonas, jeg må indrømme, at jeg især på nedkørslerne beder en stille bøn om, at det må gå godt. For du skal jo hjem til dine to piger, også selv, om det går nedad og stærkt. Inden i hele verden er i tvivl om, at Trine og Frida er dem, der giver dit liv indhold og mening og betydning. Der bliver cyklingen en biting, til trods for, at den fylder hele dit liv og det meste af deres. Tro, håb og kærlighed bærer vores liv. Men Jonas, du ved om nogen, at størst af dem er kærligheden. Dine cykelpræstationer har givet os enestående oplevelser. Vi er flere, der får gåsehud, når Tour de France nævnes. For i det ord ligger der billeder og følelser og oplevelser gemt, som vi ikke vil være foruden.
Det er ganske enkelt derfor, du får en fest i dag. En beskeden tak for gys og glæde. Og Jonas, læg så mærke til vejret. Læg mærke til vejret. Det har regnet og regnet og regnet i 14 dage, 3 uger. Helt Tour de France. Og folk har sagt til mig, Susan, hvad med det vejr? Så siger jeg, på torsdag kl. 2, der begynder solen at skinne. Og hvad gjorde den? Det gjorde den. Og så til allersidst. Du får alverdens spørgsmål, når du bliver interviewet. Også på de sociale medier. Og jeg selv sidder aller yderst på stolen for at høre, om der ikke snart er nogen, der stiller det spørgsmål, som jeg hele tiden sidder ved. Men nej, der er ikke nogen, der stiller det spørgsmål nu. Så du tænker, at jeg har en enestående mulighed at skaffe rigtig mange danskere svar på spørgsmålet. Hvilken solfaktor bruger du, Jonas? Jeg bruger 50+. Velkommen hjem. Tak for det. Tusind tak, Glyngøre, tillader jeg mig at sige, selvom jeg godt ved, at der måske nok ikke bor så mange mennesker i Glyngøre. Vi skal spille sange primært fra vores nyeste album. Historien er jo den, at vi inviterede Jonas og Trine til vores album release her i april i Aarhus, og de troppede op, og ja, de må jo have haft en god oplevelse, fordi nu står vi jo her og fik invitationen, og vi er bare så glade for at være med til at fejre
rockstjernen i dag, som jo er Vingegaard. Her kommer titelnummeret fra vores nye plade, Out of the Blue.